og velkommen til endnu en video på min kanal, og i dag skal jeg prøve at spille rød og blå, og så skal jeg vise jer, hvordan man bygger, og det er jo som sagt min første video. Så jeg tænker bare, at vi kommer ind i gamet her. Ja. Yeah. Så er det egentlig bare lige det. Så bliver ikke så lang video, jeg skal bare lige lære, hvordan man editer og sådan noget på computer, og jeg er ikke så god til det, så I må gerne lige smide et like. Og her kan I se, der står chapter, altså L rapid, så L det der, og så chapter 6, fordi vi spiller til chapter 6 sæson 2 her med, så det her skin der, ja, og jeg spiller selv, fordi så er det jo nemmere at vise, meget nemmere. Vi skal lige vente lidt til, se, og så gælder det bare lige om at have flest kills. Der kan jeg gå herind, og det er jo ret dårligt. Så går jeg herind, og så kan jeg se, jeg kan ikke bygge, og det er sådan meget træls. Ja, og så er jeg bare helt normalt. Hvis vi nu leger, at jeg bare lige gør sådan her. Den her, den er med. Se, nu kommer vi lige ud her. Se, så hvis du nu bygger, hvis du trykker på din skydeknap, så skifter den materialer. Så kan du selv vælge, hvad du vil gøre med det. Kan I se herovre i højre nederste hjørne. Og det er smart, fordi så kan man gøre, nu bygger jeg altså med, se, og så hvis du gerne vil edit, så skal du sådan trykke på G, som du kan se her. Og så kan vi egentlig bare bygge. What? Nå jo, det glemmer jeg. Og det, der er mærkeligt med mig, det er, at man ikke kan... Ej, den satte jeg forkert. Ja, men så er det egentlig bare at trykke på G, som hvis jeg nu viser jeg det her nu. Så har jeg den her. Så trykker jeg på G, så trykker jeg på min skydeknap for at gøre det. Og så kan jeg sådan trykke, så skal jeg trykke igen på min skydeknap, for at trykke det tilbage, så trykker jeg på min skydeknap igen. Så hvis du gerne vil edit, så skal du trykke på de G på dit tastatur, og gøre sådan her. Så kommer der en dør. Og så kan du egentlig bare bygge videre, og så kan du sådan der. Så kan du gøre sådan her. Så laver du et vindue. Og så er det gode ved, så hvis man nu kommer til at lave en fejl, så kan man lige gøre sådan her, og så kan man lige gøre sådan der. Og så hvis man nu gerne vil have det sådan der, det kan man jo ikke, så kan man gøre sådan her, og så kan man gøre sådan her. Og så gør den sådan der. Og så man kan jo også gøre sådan her. Og så kan man lige åbne ind, og så løbe ind, og så bare gør det med det. Nu får jeg lige lidt XP. Men husk at smide et kæmpe stort like til min første video. Det kunne være sindssygt rart for mig. Ja, I kan se, men nu spiller jeg. Se her. Og det er smart. Se, når man har lavet en, så kan man bare bygge for evigt med den. Og det synes jeg er så dejligt. Så hvis jeg nu gør sådan her. Jeg kom lige til at... Og så jeg lige gør sådan her. Og så edit. Så er det bare en remover. Nu kommer jeg lige... Og så går jeg her, så editer jeg til... Hvis jeg nu editer det helt normalt igen. Se, sådan. Så er det helt normalt. Seriøst. Men så kan jeg jo bygge op her, hvis jeg nu... Og husk, der er kogen Kina. Og så kan I gøre sådan her. Se, hvis I bare holder den inde. Hvis I bare holder jeres mus inde, så kan den jo bare gøre sådan her. Så lige hvor I holder jeres mus, så bygger den. Og det er rigtig dejligt. Nu vil jeg gøre sådan her. Men så kan man jo også nemmere gøre sådan her. Sådan her bygger man faktisk. Så kan man lige gøre sådan her. Og så. Ja, og sådan gør man jo. Og så dem her, de jo kender folk jo. Og så kan man bare skyde sådan. De er ret dårlige. Der vil jeg foretrække. Den er sådan. Sådan her. Men så kan man jo kigge på. Hvis vi nu leger. Se de her. Skal I se, hvis jeg nu hopper her.
Så kan I se de der sorte bar. Så kan I se de sorte bar der. Jeg har lige for siderne med hovedet. Så kan I se, lige pludselig så kommer de op. Og så kan man bare se, at de sådan... Og så kan man også høre det. Men se, man kan ikke tage for damage. Hvordan nu siger det. Okay, det var også lidt dumt. Jeg skulle have skiftet den modsatte vej. Ja, og så trykker man jo for Q for at komme ind. Og så for resten. Så det er ikke har vist jer helt endnu. Det er, se her, skal man sådan skåle på sin mus. Se, når det bliver rødt, så kan man ikke bygge, så hvis vi nu leger, at jeg gerne vil bygge her. Men det kan jeg, så skal jeg først der, og så der, eller der, for at gerne vil bygge. Og det er det smarte her ved Fortnite. Hvis vi nu bygger ud, så gør vi op. Og så bygger vi den her dumme ting, som jeg ikke kan fjerne. Det er lidt ærgerligt. Se. Og så er det dejligt rød og blå, man har jo endelig materialer. Oh no. Ja, og det er dejligt her. Prøv at kigge, vi kan bare hoppe op. Ja. Men det er så meget nemmere, når man gør sådan her. Og så... Og så burde alle de andre også. Så kan man bare hoppe op. What the hell, no? Ja. Men... Så snart det her bliver alt for den her video. Nu har jeg... Se! Så skal man bare lige hurtigt i edit. Ej, den satte jeg for sent. Så jeg synes lige... Jeg var lige gået i gang. Se, og så de her, de er jo kommet på sidste sæson. Det kan være sammen uden dem. Og det synes jeg er så rart. Se, og så... kom her til mig. Kom her til mig. Du skal i min bar. Se. Hov. Ja. Så gør vi sådan her. Ej, jeg har lige bygget så dejligt. Og så gør jeg sådan her. Og så kan man jo stjæle de andre ting her. Så her. Er klar. Ja, vi ses. Ja, og jeg tror, at det her snart bliver alt for den her video. Så husk at smide et kæmpe stort like. Og så var det egentlig bare alt for den her video. Vi ses.